Hej, velkommen igen. Det her bliver part 2 på grund af min... Jeg filmede på min tablet her. Og den stoppede, fordi den siger, at jeg ikke er nok klar. Så nu prøver jeg på min telefon. Så, og det var jeg at sige, at jeg købte den her. Og det er Capri-Sol. Så ja. Og jeg kan ikke lige huske, hvad tingene kostede, men jeg kan huske... Jeg ved, at det blev 115 for det hele. Og det... Og så købte jeg den her. Jeg vil lave smagstest på til. Og jeg overvejede at købe en vand, men det gjorde jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke gjorde det. Men det var de to drikke, jeg må drikke kun i morgen. Og så har jeg det her. Alt muligt hernede. Det er ikke grund af posen eller noget. Det var den her fløde. Jeg købte det for børneloppen. Noget, der hedder børneloppen. Jeg ved ikke, om jeg har set den. Ja, men nu trækker jeg. Det første, jeg gør. Og det første, jeg har købt, det er sådan nogle her kiks her. Og dem tænkte jeg, at jeg skulle have til. Enten var det morgenmad eller frokost. Så jeg skal lige se på. Nå ja, det her var frokost. Sådan nogle kiks skal jeg have til frokost. Ja, og det er sådan nogle chokoladekiks. Og de har kostet... $12, tror jeg det var, her kan jeg ikke helt huske. Men jeg kan huske, den har kostet 16, og den har kostet 10 kroner, tror jeg det var. Det er kun lige noget, jeg kan huske. Og så har jeg til snacks, det er den her Doritos. Eller dem her med ost. Dem har jeg købt til snacks om aftenen, når jeg er sulten. Så køber jeg det her, selvom alt nærmest at snacks slikker sådan. Så det her er min snacks til morgen. Og så har jeg købt sådan nogle her kiks her, som jeg skal have til aftensmad. Og ja, og der er utrolig mange i, kan jeg mærke, med bare brysten. Så det her er min aftensmad. Så ja, og... Og så har jeg sådan nogle her kiks. Det er min morgenmad, det her. Det bliver vist ikke en sund dag i morgen. Sådan nogle her kiks. Så ja, det er bare alt dem her. Og de har kostet 10 kroner, tror jeg det var. Jeg kan ikke helt huske det. Og jeg har desværre ikke bunden på det. Og så har jeg købt popcorn til 5 kroner. Så ja, den her til popcorn til 5 kroner. Og der er 2 pakker i. Og det var en ting til snacks også. Bare sådan en snacks. De koster 5 kroner, og så købte jeg den her. Nå ja, der har jeg vist bogen her. Jeg har bogen her. Ej, jeg kan lige se. Undskyld, jeg har hustet det. Vi kan lige se på bongen bagefter, står der. Jeg håber ikke, du kunne se heroppe, for der står... Hvor, hvad for en bil er det? Det er jeg bruger i, jeg. Og så har jeg købt... Det var et eller andet, min veninde sagde, jeg skulle købe. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er også min aftensmad. Og det er bare der, hvor jeg overhovedet ikke lide den. Men det er noget, min veninde sagde, at jeg skulle købe. Så det er min køb, ja, og det er til aftensmad. Det bliver ikke særlig meget aftensmad, jeg får i morgen. Og så har jeg åbenbart, den her jeg ikke engang aner. Den her aner jeg slet ikke, jeg har købt. Den her kan jeg ikke huske, jeg har købt. Jeg tror bare, jeg har fået den med, jeg ved det ikke. Og så den sidste ting, har jeg sådan den her tolade. Ja, det her bare, det er også bare aftensmad snacks-agtigt. Måske til aftensmad eller andet, jeg ved det ikke. Men så kan jeg da også bare spise på simpelthen kiks og sådan til aftensmad. Og sådan for som det, jeg skal have til frokost og morgenmad, det kan jeg også bare spise til aftensmad. Ja. Og det her... Er vist bare en bong. Eller ikke en bong. Det er... Skal vi se, om der står...
det her også bare en busbillet. Så ja, det vil jeg betale for at komme med bussen. Den her pose er bare sådan en virkelig beskidt her. Jeg ved ikke, om I lige kan se det. Se, hvor beskidt den er. Så det er det, jeg skal spise i morgen. Så ja, men nu skal vi se på, hvad det koster. Så ja, og vi har ikke lige bund, som jeg lige har vist. Se. Hvad hedder de der? Okay, så for de her, de kostede 20 kroner, og den har kostet 16. Nej, 15 med det 16 med pant. Ja, det er på grund af den her bong, den viser ikke lige helt. Sådan, der står ikke helt, hvad sådan det koster faktisk. Jo, der står de her ting, det er det, jeg kan læse. Ej, selvfølgelig kan jeg læse, men det er på grund af, det står sådan helt, jeg kan ikke prøve at vise det. Det står sådan helt, der står bare en hel masse. Hernede kunne jeg se til sidst de her to ting, at det ikke kostede. Ja. Nå ja, og den her kostede 6 kroner per hus. Nu prøver jeg bare lige at se, om jeg kan finde ud af det. Jeg kunne i hvert fald huske, at de har kostet 6 kroner. At de har kostet 5, de har kostet 10, de har kostet 12. Nå, at de her to ting kostede 12 kroner. Og den her trøje har kostet 10 kroner. Og den her kostede 12 kroner, tror jeg det var. Jeg ved det ikke. Nu gætter jeg bare faktisk. Så ja. Men det lægger jeg lige ned i posen igen, så det er klar til morgen. Når jeg vågner, skal jeg bare have alt det her til morgen. Og det skal vi lige have ned i køleskabet igen. Så har jeg alt det her. Så ja, og nu håber jeg, at I bliver glade for videoen, den kommer i morgen, og håber I rigtig gerne vil se med, så ja. Så ja. Men så tror jeg faktisk bare, at den her video, så ja. Jeg håber, I vil se part 1 og part 2, så ja. Og ja, og I må lige undskylde for, at jeg ikke lige har fået rent mit hår her til morges, da vi havde lidt travlt, så vi skulle til redning, så ja. Så ja, men jeg vil også bare lige sige, tak for at se med. Husk at give et like og abonner, så jeg bliver rigtig glad. Bye!